Hej og velkommen til denne hjælpevideo fra MDC Nordic. Uanset om du er ny i systemet eller blot har brug for en genopfriskning, er du kommet til det rette sted. Lad os komme i gang. I denne video vil vi kigge på, hvordan man bogfører en anskaffelse på et anlæg, samt hvordan man bogfører afskrivning på anlægget. En anskaffelse kan bogføres via en købsfaktura, men den kan også bogføres via en anlægsfinansklade, hvis man ikke har fået oprettet anlægget, inden anskaffelsen er kommet, og man dermed har bogført den over i en balance. Hvis vi kigger på, hvordan man bogfører det fra en købsfaktura, så vælger man en ny købsfaktura. Jeg er klar over, at I alle sammen vil have det. Der vil købsfakturen komme ind via et fakturaflow-system, enten Akula eller Infac eller IMS. Og der er det jo så op til dem, der har konteret på det, at vælge det korrekte anlæg over i et af de her flow-systemer. Jeg vælger min kreditor. Jeg har et kreditors fakturanummer, og nede i type hernede, der vælger jeg så anlæg i stedet for finans, og jeg laver opslag ved Ctrl F4 for at finde mit anlægsnummer. Jeg vælger mit nyoprettede anlæg, og den trækker anlægsmoms, som den skal. Og her påfører jeg så prisen på mit transportmateriel. Det er ikke nødvendigt for mig her at tage stilling til, om det er en anskaffelse eller en afskrivning. Systemet ved godt, at i det øjeblik, at det er en købsfaktura, så er det en anskaffelse, der bogføres ind på anlægget. Jeg bogfører min anskaffelse og går dermed over og kigger på mit anlæg. Det gør jeg så fra navigationsruden af og bladrer ned i bunden og finder mit nyoprettede anlæg. Og her har jeg nu en bogført værdi på 200.000. Hvis jeg klikker på anlægsposterne, kan man se, at den 3.2.25 er der bogført en anskaffelse ind på 200.000. Hvis vi kigger herop, så er der med det samme sat flueben i spærret for anskaffelse, og det er der, fordi afskrivningsmetoden hernede er lineær. Anskaffet er nu sat til ja, fordi der som sagt er bogført en anskaffelse ind på anlægget. Hvis jeg så vil afskrive på mit anlæg, så kan jeg vælge at gå herop og sige beregn afskrivninger. Når jeg står på mit anlægskort og vælger beregn afskrivninger, så vil systemet automatisk i min filtrering sætte filter på det anlæg, jeg står på. Jeg kan også vælge at gøre det ud fra oversigten, så afskriver den på alle anlæg. Vær opmærksom på, at den kun afskriver på det samme anlæg en gang på den periode. Det vil sige, hvis jeg her vælger at sige, at jeg skal bogføre med udgangen af februar, og der allerede er bogført afskrivninger med udgangen af februar på de andre anlæg, så vil systemet selvfølgelig ikke bogføre afskrivninger på den. Jeg vælger hernede at rette min dato til den sidste dag i måneden, og det gør jeg i bogføringsdatoen, for så retter den automatisk bogføringsdato for anlæg op. Det gør den, fordi man inde i afskrivningsprofilen har sat flueben i, at den skal bruge ens bogføringsdato og bogføringsdato for anlæg. Hvis ikke jeg havde det flueben, så skulle jeg rette begge steder. Jeg vælger at sætte bilagsnummeret til 1, og det gør jeg, fordi jeg ikke vil bruge tid på at gå ind og finde det sidste bilagsnummer, der er brugt, så derfor sætter jeg det bare til 1, og så renummererer jeg over i min anlægsfinansklade. Jeg skriver februar her, og indsæt modkonto skal være sat. Den er sat default. Hvis man fjerner den, så vil systemet ikke danne linjer over i anlægsfinansklæden. Fordi jeg står på anlægget og vælger beregn afskrivninger, så vælger den kun at køre på mit anlæg. Jeg klikker OK. Den kommer og fortæller, at der er dannet kladelinjer i anlægsklæden.
og spørger, om jeg vil åbne den, og det vil jeg selvfølgelig godt. Og den kommer så op her og fortæller, at der er bogført afskrivninger. Og det vil sige, at der er bogført 30 dage. Navision arbejder med 360 dage, når vi snakker afskrivninger. Og det gør den, fordi den ikke tager højde for, at der er 28 dage i en måned, 30 i nogle andre, 31 dage i nogle andre igen. Den vælger på grund af 360 dage at sige, at der er 30 dage i alle måneder. Så den afskriver 30 dage, og det gør den jo, fordi jeg har bedt dem om at starte afskrivningerne den 1. i anden, og nu kører jeg per 28. i anden. Så den kommer her og fortæller, at der er krediteret 3.333 kroner og 33 øre på mit anlæg. De er så fordelt ned i resultatopgørelsen på min afskrivningskonto, og det er de ud fra den fordeling, som jeg satte op, da jeg oprettede det pågældende anlæg i den tidligere video. Så hvis jeg går ind og klikker på den her, der er klart det største beløb, og det vil sige, det er 50%. Og de 50%, de skulle så ramme delregnskab 20, og det gør de også. Hvis jeg kigger på den næste hernede, som var 25%, så rammer den delregnskab 90. Og det var også det, jeg satte op i mine anlægsfordelinger. Og hvis jeg kigger ned på den sidste hernede, så bruger den delregnskab 10. Og det er fordi, jeg kun har fordelt 75%, jamen så tager den de sidste 25% fra mine dimensioner på mit anlæg. Jeg vælger at bogføre den her. Og så kommer den jo så til mig og fortæller, og det er det, man skal huske, når man ikke sætter det korrekte bilagsnummer ind, at man selvfølgelig lige skal have renummereret, fordi jeg har jo valgt bilagsnummer 1, og det er allerede brugt. Så jeg klikker på handlinger og renummererer, og så har jeg så det næste bilagsnummer i rækken. Hvis man vil gå med livrem og seler, og det er en rigtig god idé, hvis man laver nogle ompostering på anlægget, at man ikke får trukket moms af nettobeløb og sådan nogle ting. Det her det er en ganske simpel afskrivning, så det gør ikke så meget, men man kan altid vælge vis bogføring. Så vil den automatisk vise, hvad det er, systemet har tænkt sig at gøre. Og her er der jo selvfølgelig ikke noget moms, for det har vi jo ikke sat op, at der skal være, så derfor trækker den selvfølgelig ikke moms. Jeg vælger at bogføre min klade. Sådan. Og nu kan vi se, at min bogførte værdi, den er skrevet ned. Den har afskrevet per 1. i anden, for det gør den ud fra, når den afskriver første gang, så kigger den på afskriv fra datoen hernede. Og fremadrettet, når man så skal køre afskrivninger, så vil den kigge på bogføringsdatoen for anlægget. Her har den afskrevet 30 dage, det kan vi også se, der står antal afskrivningsdage, og igen, det skyldes, fakturen er godt nok bogført den 3. i anden, men jeg har på anlægskortet sagt, at den skal afskrives fra den 1. i anden, så derfor har den afskrevet 30 dage. Næste gang vi så kører afskrivninger på den her, så vil den igen køre 30 dage, fordi den kigger på bogføringsdatoen for anlægget, som er den 28. i anden, det vil sige den sidste dag i måneden, og så ved systemet godt, men så skal jeg køre for 30 dage. Hvis der ligger en bogføring inden midt imellem, så vil systemet først afskrive fra den dato. Så man skal være meget påpasselig med sine bogføringsdatoer for anlæg. Hvis vi kigger på statistikken, så kan vi se her, at der er bogført 200.000 i anskaffelse og en afskrivning på 3.333,33, og det vil sige, at den bogførte værdi nu er 196.666,67. På statistikken kan I hele tiden holde øje med udviklingen på jeres anlæg, hvis man har behov for det. Man kan også bare gå ind og kigge på den bogførte værdi på anlægget. I kan vælge at tage posterne fra bogført værdi. Så får I vist posterne. Man kan også vælge at klikke Ctrl F7, så får man også vist sine poster. Man skal bare være opmærksom på, når man klikker på bogført værdi, at det ikke er alle posteringer på anlægget, man får med den vej. Hvis man nu har en bygning, hvor man har bogført en skrapværdi, så vil man ikke som udgangspunkt kunne se skrapværdien under bogført værdi. Den kan man kun se, når man klikker Ctrl F7. Det var en kort video omkring
anskaffelse og afskrivninger. Vi håber, at du føler dig bedre rustet til at bruge funktionen i Navision Stat. Hvis du har spørgsmål eller brug for yderligere assistance, er du altid velkommen til at kontakte os. Vi står klar med rådgivning og support. Tak fordi du så med, og vi glæder os til at se dig i næste video.